Klar. Du kigger bare på mig. Thomas Spelling, velkommen til dine 2 minutter i boksen her. Vi har et par spørgsmål, som du skal igennem her. Kan du starte med at fortælle lidt om din start her i Vojens og Sønderjyske? Det har da været en rigtig god start, synes jeg. De har taget rigtig godt imod mig hernede, og jeg er super glad for at være hernede. Nu er der jo ikke ret stor forskel mellem New York og Vojens, er der nogen, der siger. Men New York Rangers, er det din drømmeklub, eller er der en anden? Jeg har egentlig ikke rigtig nogen drømmeklub, men det vil ikke være et dårligt sted at komme hen, hvis det nu skulle være. Og alle spillere, de har NHL som mål, gætter jeg på. Ja, det tror jeg. Hvordan, et helt andet spørgsmål. Hvad ønsker du dig til jul? Jeg ønsker mig en ny telefon. Er det noget, vi skal sådan bestemt mærke? Skal vi vide lidt mere om det? Det skal være en iPhone 5. Super. Det er, jeg håber, at der er nogen, der hører, så det går i opfyldelse. Hvem laver flest mål i år? Dig eller Steffen Frank? Som det ser ud lige nu, så bliver det jo Steffen Frank, så lad os tro på det. Du tror ikke, at du vender puljen og så indhenter ham på et tidspunkt? Det ved man jo aldrig. Det håber jeg da et eller andet sted, men nu må vi se. Hvem af dine holdkammerater vil være bedst i en sæson med Vild med Dans? Det vil helt klart være Mads Lund. Han er sådan en dansedaisy, eller hvordan? Ja, han gør det ret godt på et dansegulv. Det lyder spændende. Et sidste spørgsmål. Hvis du skal vælge et stykke musik, der skal indgå i opvarmningen her til hjemmekampene, hvad skulle det så være? Det skulle være Rasmus Sebak med Olivia. Den lader jeg gå videre. Tak for det.